Jeg vil forklare lidt om QR-kode og leveringsbekræftelse. På ordresedlen er der 3 sedler, hvor den ene er kortet, og så er der adressesedlen, og QR-koden på den sender kunderne ind på Interflores reklamekanal på YouTube. Så er der chaufførsedlen, hvor man på sin mobil scanner den ind, og så kan man sætte en bekræftelse. Og det vil vi nu prøve. Og det foregår meget nemt ved bare at holde kameraet henover, så den lige fanger QR-koden. Og så kommer den ind på siden, hvor man kan sætte, hvordan man har leveret, eller om den er taget med tilbage. Og vi vil så sætte, at den er bekræftet i levering. Og så får man den der, når den er bekræftet. Så skulle der gerne komme en sms herover, den kom der, om at kunden har modtaget bekræftelsen på, at buketten er leveret. Og der kommer også en mail, hvis kunden har oplyst sin mail. Hvor der står, at den er leveret. Skulle man have problemer med telefonen eller have glemt den, så kan man altid gå ind i Goose og så sætte en bekræftelse herinde, hvor man har de samme valgmuligheder som på telefonen. Meget simpelt. Og der kom en sms igen med, at den var bekræftet.